Så har vi lige været i Helsingør i et par timer, og nu er turen sat kurs mod Hundested tilbage. Og jeg har fået bagenden, som jeg kan sidde og kigge på under hele turen, kan man vel sige. Men ja, nu tror jeg, der er noget, der sker. Nej, det var der ikke. Men nu har der lige været et omløb. Det fik jeg dog ikke set, men til gengæld så har jeg fået lavet en Helsingør-video. En tog på Helsingør-video. Og den kunne I måske også tjekke ud. Den er ikke så lang. Men nu tager vi afsted lige om et par minutter, og så er det bare fuld fart mod Hundested. Nu er vi igen ankommet til Fredensborg, hvor vi igen skal afvente en krydsning for lokaltog. Thank you.
stedet for Gørløse, så blev det Skævinge, hvor vi nu venter på en krydsning.
er nu ankommet til Østerbjerg, hvor vi skal afvente en krydsning. Turen til Hundested, så tak fordi I så med. Husk at klikke på like-knappen, så den bliver blå. Og så må du også gerne trykke på den lille røde abonner-knap. Det er gratis, og du støtter kanalen, og du får alle de videoer, som jeg uploader ud på abonnentsiden. Nu takker jeg af herfra på Hundested. Farvel, og vi ses til endnu en god MY-veterantogtur.